forklare mig, hvad SW står for og OT står for? Ja, Signe. SW står for virksomhedens værdikæde, og den viser virksomhedens stærke og svage side. Altså, nogen kan fortælle mig, hvad OT står for? Emma? Formålet med at lave en omværelsesmodel er, at man skal være opmærksom på ændringer, der har betydning for virksomhedens udvikling, og det kan formuleres som enten en mulighed eller en trussel. Ja, godt. Og så skal I så i gang med at lave 4,1 til 4,74. Og det har I sådan en små 20 minutter til. Det må godt gå i gang med nu. Anne, vil du komme over og hjælpe mig? Nej. Gamle ben, unge ben. Du kommer herfra.